Jeg synes, vælgerne skal have lov til at tale. Nu får vælgerne jo bolden og skal selvfølgelig spille den. Og så får vi se efter valget, hvilken regering der kan dannes, hvem der får flertal, hvem der kan blive statsminister. Det er det afgørende nu, det er, at vi kommer ud og fortæller vælgerne, hvad vi alle sammen gerne vil politisk, og så er det deres afgørelse. Men den energi, hvor med I har fremført, at I ikke skal i regering tidligere i hvert fald, der har så været et par opbødninger undervejs, står den også ved magt her på dagen? Vil du sige helt klart, at Dansk Folkeparti skal ikke deltage i en regering, hvis Blå Blok får flertal i dag? Altså, vi går ikke efter ministerposter. Vi går efter indflydelsen. Det, der er det afgørende for os, det er, at vi får den politik gennemført, som vi fortæller vælgerne, vi gerne vil gennemføre. Og kan vi gøre den uden for regeringen, det er jo lykkedes godt, da vi var støtteparti for VK-regeringen, så gør vi det. Kan vi gøre det endnu bedre i en regering, så gør vi det. Altså, det er det afgørende for os. Vi har nogle vigtige punkter. Ordentlig velfærd. Vi er jo ikke med på nulvækst, som det er bekendt. Vi går ind for grænsekontrol. Alle sådan nogle ting, det skal vi vurdere. Hvor får vi bedst igennem, hvad det er, vi gerne vil? Det er, hvad jeg kalder et lidt uldent svar. Du vil altså ikke i dag sige, nej, Dansk Folkeparti vil ikke deltage i en regering, eller gå efter ministertaburetter. Jamen, jeg synes, sporene skræmmer i forhold til partier, der er helt vilde for at komme i regering for al magt. Og det er altså ikke afgørende for os. SF gik ind i en regering i forbindelse med sidste valg. De er allerede ude igen, fordi det var noget af en fejl. De gik ind for at komme i regering, de gik ind for deres politik, de fik ikke gennemført deres politik. Og det må man sige, det er det afgørende for et parti. Så vi står der, hvor vi kan få bedst mulig indflydelse på den politik, der føres, ud fra det, vi gerne vil, ud fra det, vi går til valg på. Så der er ministerposter, det må altså være noget, der kommer i anden række.